Og Excel. Og velkommen. Velkommen til Mokko TV. God tirsdag. Der er rigtig dejligt flot at være her. Det er også ved at slå græs og larmer, når det hele står og ryster. Så ringede på døren, og så fik jeg ny forsyning af mad. Vi har så heldigvis lige landet lige få minutter siden. Jeg landede i Aalborg her. Taget flyvning fra Amsterdam til Aalborg med KLM. Simpelthen for, der var simpelthen for mange fly i den lufthavn. Jeg skulle ellers have taget sådan et SAS fly til København. Men der er masser af flyvning fra Aalborg. Så jeg skal lige, mens jeg laver den video her, 5 minutter, må lige smide noget strøm på. Nu skal jeg have den her råd. Jeg blev ikke færdig med optagelse, så jeg skal lige lave en video på 5-10 minutter mere. Så mens jeg går og snakker her, så kan vi lige godt putte lidt strøm på. Det kan også godt være, at der går lidt længere tid end det, for det skal også uploade den her. Så kan den lige få strøm på et kvarters tid. Yes, men det hele gik bare op sådan højere og støjhelvede lige pludselig med græsslåmaskinen og kørt rundt foran der, og jeg skulle lige lande her. Og så fik jeg besøg af min gamle mor, der kom med ny mad og sådan noget. Jeg ikke fandt med at pakke ud, fordi det hele går så hurtigt. Hun skulle hurtigt videre. Men jeg har fået for sådan 250 kroner af en medisterpølse, der lige hurtigt skulle fryseren her. Her, jeg har fået en medister her, hun har fået for en 10'er stykker, så det var mega billigt jo. Hun havde sådan en køletaske med, lad os se hvad det er for noget. Det er den der ost her, og mere grillpølse. Det var så næsten 40, og det var lige at finde ud af at lave stege nogle pølser. Og så simpelthen lave kartoffelmos med brun sovs, kunne vi også gøre. 3 pølser der, så kan jeg bruge en til pålæg. Og vi har dejlig mælk, men lad os få det stille og roligt på plads. Jeg havde faktisk havde ikke set det, men der er faktisk sådan en rejsalat her. Der ligger sådan en rejsalat. Det er så ost, og så lad os bare få noget af det ned her. Og der er nogle dejlige mini muffins. Og en frisk rugbrød her, der godt være, at vi lige skulle smøre noget, men lad os lige gøre en ting ad gangen der. Lad os smide det rugbrød ud her, men det fejler jo ikke noget. Men lad os ikke spise det her til frokost så. Og så har vi frisk brød. Smør et land på 3 skiver, de der. Lad os se, hvad der er i den her op med mini muffins. Her. Og har vi lige en rulle kiks. Nogle dejlige sulolakridser her. Op med dig der. Og vi har dejligt. Jeg kan godt lide sådan noget dansk vand, men jeg skal bare have 10 af dem jo nærmest. Lad os putte den ind der. Jeg ved ikke, om hun har cola med, men det må vi se her. Der står en pose for lille her. Det skulle være noget pølsum i vores vægt. Det er jo simpelthen dejligt. Ved du hvad, så skal vi simpelthen have, vi skal lune det her. Vi luner simpelthen det der. Og koger noget ris. Ved du hvad, jeg tror bare, jeg smider det her ned i en plastikpose. Smider det ned, det ligger altså bedre end plastikpose. Vi luner det her, og koger noget ris, og så bruger vi noget, en halv bernæssauce, og en halv brun sauce, og så kan vi simpelthen lave kartoffelmos eller andet med nogle stegte pølser i morgen. Lad os gøre lidt ind med de her. Lad os lige lægge dem her op, og så lige bruge med det her. Derfor bruger jeg enormt meget mængde. Jeg bruger enormt mange af de frysposer, fordi de er simpelthen så praktiske. Lige sæt den i blød der. Lad os se, hvad der er i godteposen her. Der er lidt dejlige småkager. Jeg sagde til min mor, jeg kan godt lide sådan nogle småkager. Jeg har simpelthen fået alt det, jeg godt kan lide. Og vindbordsager, jeg også gerne kan lide. Det har vi også fået.
Det er så bare sådan nogle små, det er også fint nok. Så har vi fået friske æg her. Jeg smider de andre æg ud der nu. De er faktisk ikke udløbet nu, men så skal de godt nok. Lad os lige vente med det, de udløber den 31.8. Og de her den 8.9. der, så skal der godt nok spises mange æg her. Men lad os lige vente med at køle dem ud, de fejler ikke udløbet nu. Så skal der bare koges og steges æg. Mads, må lige se, om vi kan lige lave 10 æg, så må vi lave 5 spejlæg eller sådan noget. Men det der pølse skal spise i dag. Lad os se, hvad der er her. Der er simpelthen nogle boller her. Og så bliver vi nødt til at smide det rugbrød ud her. Fordi så kan ikke der frisk brød, når så smider det ud. Der er også så mange boller her. Vi skal spise nogle af dem så. Ja, der er også et kæmpe fransk brød også her. Det tager mig flere dage at spise, jo. Prøv at se, hvor meget vi er, jo. Der har hun taget nogle handsker med, der smidt dem ud. Jeg tror, de rører med ned. Og to gurker, så jeg kan godt lide sådan nogle gurker som snacks. Og en dejlig gråstingsmarmelade. Jeg tror, min mor skal have den her med igen. Vi pakker lige den her pose sammen her. Pakker den lige sammen og lige med elastik om. Og hun skal også have den der plastikkalot. Lad os lige putte den i fløde her. Og det skal hun have næste gang. Yes. Lad os lige gemme den væk her. Jeg har min IKEA-pose og sådan noget her. Men det var bare super godt. Det her har vi alle poser og sådan noget. Alting falder ud i hovedet på mig. Fordi jeg har ikke plads til nogle ting. Jeg vil lige proppe den ind der. Det er det der satirende her. Så mange ting, alting falder ud i hovedet på en. Så det kan også godt være, at jeg bare skulle ned i en genbrugsbutik og aflevere. Det gør jeg ikke lige på studiet. Det kan godt være, at jeg skulle bare ned i en genbrugsbutik og så aflevere alle de ting igen. Der hvor jeg har købt dem. Hvad skal jeg tage jeres lort tilbage igen? Nej, det er jo ikke lort. Det er jo alle mulige ting, jeg har købt. Men det gør mit liv meget nemmere, hvis jeg ikke havde de ting. Jeg tror simpelthen noget, min mor har vasket her. En håndklæde og et... Lad os bare lægge det væk. Vi er ikke færdige med at pakke mad ud. Smok her skal jeg ikke på køle, det gør vi op her. Og det falder også bare ud i hovedet på mig det hele her. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal have det her. Nu må jeg bestille på højkant. Det kunne altså være rart at have plads. Og hele det der vælter også. Jeg har ikke fået noget cola, det glemte hun. Vi har ikke noget cola. Men jeg har fået nogle snakkegurker. Og lad os tage, jeg har en pære her. Jeg kan lige tage en banan ud, og så en anden en her. Ind her. Lad os lægge den her, så jeg kan huske at se, om vindruer også. Lad os gemme det til sådan i aften, synes jeg. Jeg ved ikke, hvor længe. Bare lad os lige lægge dem her nu. Der er ikke sådan plads til så meget der. Men det var meget, så er det bare med at gå i gang med at spise her. Så... Men det må vi gøre, så må vi komme i gang med at spise, der er rejsalat og sådan noget, men det må blive en ny video. Jeg skal lige have en pause og uploade det her. Det er jo lige landet i Aalborg her. Så nu klokken er 12. Klokken er lige ved at være 12, jeg vil tage en, bare slappe af i dag, tage en pause. Jeg skal videre til, jeg er i Aalborg der, I er fløjet her. Amsterdam og Aalborg, så jeg skal flyve om et par timer lige sidste tur til København. Og så tager jeg en pause på det her mange dage.
og så flyver jeg stadig jorden rundt en anden gang. Det bliver måske om en uge eller sådan. I hvert fald ikke lige nu, gider vi ikke mere det der. Men jeg vil lige uploade det her. Det er jo rigtig fint. Jeg har fået det, været en kæmpe hjælp for mig at få det mad det sidste halve år. Så